Hej og velkommen til en video om noget, der lige er sket i USA i dag. Du har måske set historierne om, at den her politiske aktivist Charlie Kirk blev skudt i sidste uge, og man lynhurtigt fandt en gerningsmand. Han valgte faktisk at overgive sig selv. I dag har man så i retten i Utah haft de her anklager læst op om ham, og hvilke beviser man har, der menes at bevise, at han er den mand, der har gjort det. Der er 7 anklagepunkter. Det første er aggravated murder. Det er en capital felony. Det betyder, at i Utah, der kan det medføre alt fra en 25 år til dødsstraf. Det er det højeste niveau, du kan lande på. Det er det første, han har, fordi at han har begået mordet på Charlie Kirk. Der er også en victim targeting enhancement. Det er det, som vi vil kalde en hadforbrydelse på dansk, fordi man vælger at slå det her menneske ihjel på grund af hans politiske overbevisning. Det vil være noget, der har indflydelse, når straffen skal udmåles. Det her vil højst sandsynligt, fordi der er 7 anklagepunkter imod ham, og vi vil komme ind på nogle af beviserne. Der er meget stærke beviser imod den her mand. Så han vil højst sandsynligt ende enten med livstid uden mulighed for prøveløsladelse, eller med en dødsstraf. Det er det, man vil gå efter for anklagemyndigheden. Men der er den her hadforbrydelse enhancer på. Det andet er et felony discharge of a firearm causing serious bodily injury. Det er et first degree felony. Altså, du har afgivet et skud, som du bestemt må kunne formode har skadet nogen, fordi han skyder derned. Der er også den her enhancer på. Så er der også en enhancer på, fordi at det er blevet begået foran børn. Og det er jo det mest frygtelige ved det her, at Tyler J. Robinson mener, at han har retten til at tage et andet menneskes liv, fordi han ikke bryder sig om hans budskaber. Jeg prøver at holde mig langt væk fra politik, når vi snakker især USA, fordi det er så polariseret. Det er det nu også i Danmark. Det kan man jo se, bare man ser den her dækning af sagen. Og desværre hjælper medierne ikke ret meget til, fordi der er nogle af de her konspirationsteorier, der har været fremme, hvor man har prøvet at give skylden til højrefløjen, at det nok var højrefløjen, der dræbte ham, og det var sådan en false flag. Selvom der hele tiden har været oplysninger fremme om, at den her mand er stærkt venstreorienteret, lever i et homoseksuelt forhold med en, der er i gang med at transition til kvinde. Desværre synes jeg, at danske medier er alt for ukritiske, når de videregiver historier fra de store medier i USA. Og derfor er det også, at jeg dækker det her, selvom jeg normalt ikke rører politik, fordi jeg synes, vi skal have de rigtige oplysninger frem, i stedet for, at det skal farves af, hvad vej at jeg ser politik eller religion, eller hvad de bruger som undskyldning for at lege Gud og slå andre ihjel. Han har indrømmet det her, og han gjorde det, fordi han ikke kunne lide hans politiske ståsted, og desværre valgte han så, at 2 små børn, som var til stede, ikke skal have en far resten af sit liv. Jeg har aldrig følt mig så tæt på at være Gud, at jeg kunne bestemme, at jeg må slå andre ihjel, fordi jeg ikke bryder mig om, hvor de sætter deres kryds i en stemmeboks, eller jeg ikke bryder mig om, hvem de beder til i en kirke, måske synagoge, eller at jeg ikke kan acceptere, at de har lyst til at gå i sengen med den ene eller den anden. Desværre har vi fået så hadsk et miljø på alle fløje i politik, at alt for mange synes, at det er helt okay at være så ekstrem. Og det medfører desværre det her. Og når vi så ser, hvor mange der bifalder det på nettet, så får jeg næsten kvalme.
at se Kristian Jensen, en tidligere minister, også hoppe med på vognen og sprede falske rygter. Det er skræmmende, at vi er kommet dertil, hvor man ikke lige venter, ser hvad er beviserne, men man skynder sig ud og prøver at tegne sine politiske modstandere, som det er nok dem, der har gjort det. Nå, undskyld, det var en politisk rant, det skal jeg lade være med. Anklagepunkt 3 og 4 er obstruction of justice, fordi at han skjuler våbnet, og han bortskaffer sit tøj. 5 og 6 er, at man forsøger at få kæresten til at lyve og ikke hjælpe politiet, hvis man bliver kontaktet. Det er også ulovligt. Og så er der nummer 7, det er faktisk det samme, som man har brugt som enhancer tidligere, at det er blevet begået foran børn. Igen, jeg ved ikke, hvor meget man er inde i det, men man finder jo blandt andet på gerningsstedet de her patronhylster, hvor der er skrevet på. Det afgivende skud, der står der, Notice balls, OVO, what's this? Oversat, læg mærke til bulen sådan foran på buksen. Det er sådan noget, der bliver sagt i furry transkredse i USA, så det er ligesom en hentydning til den alternative livsstil, hans kæreste havde. Den anden står der, hey fascist, catch, altså hej fascist, griv. Den tredje har linjerne fra en anarkistisk sang fra Italien, O Bella Ciao. Og den fjerde står der, hvis du kan læse det her, er du homoseksuel, lamau. Det er det, at man finder på stedet, og som også beviser, at det her er jo ikke noget, der tyder stærkt på, det er en Trump-supporter, der står bag. Men der er så også udtalelser fra moren, fra faren og fra kæresten. Blandt andet fortæller moren, at da hun ser ham på overvågningsbillederne, genkender hun ham, eller mener i hvert fald, det ligner ham, ringer til ham, siger, er det dig? Nej, jeg er syg. Jeg var også syg den 10. september, det er den 11. hun snakker med ham. Nej, jeg har ikke noget med det at gøre. Og hun taler med faren, der også siger, det ligner ham godt nok. Og da han ser våbnet, der bliver han lidt mistænkelig, fordi at bedstefaren har netop givet sådan en mauserriffel, som det er, til ham, som han har givet videre til sønnen. Og han ringer til ham og siger, vis mig våbnet. Han svarer ikke på det, fordi han beder om at få billeder af det, men han får så ikke noget af det her. Han bliver overtalt til at komme hjem, fordi han begynder at komme med udtalelser, der tyder på, at han er selvmordstruet. Han kommer med udtalelser som, jeg vil ikke i fængsel, fordi jeg vil bare gøre en ende på det hele. Og han er også kommet med udtalelser om, at han blev nødt til at dræbe Charlie Kirk, fordi der er så meget ondskab, og han spreder så meget had. Og det er jo, det er jo så blevet en hadforbrydelse. Familien får overtalt ham til at tale med en ven af familien, som er sheriff deputy, altså en betjent i det lokale politivæsen. Og han får ham overtalt til at komme til politiet, siger til ham, har du tøjet og sådan noget, så vi ikke skal gennemrode familiens hus? Og han siger, nej, det har jeg bortskaffet. Derfor er der så også bortskaffelse af beviser med. Men det, der er nok det mest, det der skal skaffe ham flest problemer, det er kæresten. Hans roommate, hans kæreste, hans partner, hvad vi skal kalde det, der fortæller, at han får en tekstbesked på den 10. september, dagen hvor det sker, og siger, smid hvad du har i hænderne, kig under mit keyboard. Der kigger han så under keyboardet, hvor der ligger en seddel, der siger, jeg havde en mulighed for at take out Charlie Kirk, og jeg tager den chance. Og det har politiet fået et fotografi af. Bagefter har de så en længere tekstbesked frem og tilbage, hvor at der bliver spurgt,
hvad snakker du om, du laver jokes? Nej, jeg har det godt, min skat, men jeg skal tilbage og have min riffel, men jeg havde håbet at kunne holde det her hemmeligt, indtil jeg blev gammel og døde, og jeg er så ked af at have involveret dig. Jamen, du var da ikke ham, der gjorde det. Det var jeg. Det er jeg ked af. Jamen, jeg troede, de allerede havde fanget personen. Nej, de fangede en eller anden gammel tosser, som de afhørte, og de afhørte også en i en lignende tøj. Jeg havde planlagt, at vi kører tilbage og snuppe riflen igen, men hele den del af byen er på lockdown, så det er ved at være stille herude, så jeg tror stadigvæk, at jeg snart kan komme tilbage og hente våbnet. Hvorfor gjorde du det? Fordi jeg har haft nok af hans had. Noget had kan man ikke diskutere. Hvis jeg er i stand til at få mit våben uset, så har jeg ikke efterladt nogen beviser. Jeg prøver at få fat i mit våben nu, fordi jeg håber, de har flyttet sig. Fordi jeg har ikke set noget i lang tid. Hvor lang tid har du planlagt det her? I lidt over en uge. Jeg tror, jeg kan komme tæt på våbnet nu, men der er en politibil lige omkring det. Jeg tror, de allerede har været ude og lede her, men jeg vil ikke tage chancen. Jeg ville ønske, at jeg havde gået tilbage og snuppet den så hurtigt, som jeg fik min bil. Jeg er bange for min far, hvad han vil gøre, hvis jeg ikke tager det med hjem. Det er min bedstfars våben. Jeg ved ikke, om det havde et serienummer, men det kan ikke spores tilbage til mig. Jeg er ikke bange for at have efterladt fingeraftryk, men jeg var nødt til at smide det i en busk, da jeg skiftede tøj. Jeg havde ikke tid til at bringe det med mig. Maybe jeg skulle have gået i storskærm, så I kunne følge med. Sorry. Jeg bliver måske nødt til at efterlade det her, og jeg håber, at de ikke finder fingeraftryk. Hvordan i helvede vil jeg forklare, at jeg har mistet det til min far? Det eneste, jeg efterlod, var riflen pakket ind i et håndklæde. Husker du, hvordan jeg skrev på de her hylstre? De beskeder er mest et stort meme. Og hvis jeg ser Notice Bold UVU on Fox News, der får jeg måske et slagtilfælde. Okay, jeg er nødt til at efterlade det, men det er noget lort. Og efter hvad det kunne i dag, så vil jeg sige, at min bedstfars våben gør det udmærket. Jeg tror, det var et $2,000 scope. Og så skriver han senere, slet den her besked. Min far vil have foto af riflen. Han siger, at bedstefar vil have at vide, hvem der har den. FBI har frigivet et foto af riflen, og det er en unik rifle. Han ringer til mig hele tiden. Jeg svarer ham ikke. Så senere skriver han også, siden Trump blev præsident, er min far blevet meget makker. Senere skriver han så igen, jeg er ved at melde mig selv. En af mine naboer her er en viceserif. Du er alt, jeg bekymrer mig om, skat. Jeg er meget mere bekymret for, hvordan det skal gå dig. Lad være med at snakke med medierne. Lad være med at tage nogle interviews, og lad være med at komme med nogle kommentarer. Hvis politiet snakker med dig, så bed om en advokat og ti stille. Det er de tekstbeskeder, der er blevet fremlagt i dag i retten, sammen med de andre beviser, morens udtalelser, farens udtalelser, om hvad Tyler J. Robinson har udtalt sig omkring Charlie Kirks drab. Vi vil selvfølgelig følge med, se om han tager en plea deal med de her beviser imod sig. Hvis man lover ham life in prison i stedet for, at man giver ham dødsstraffen, så kunne det godt være, at man skulle tage den. Men det er skræmmende, frygtelig skræmmende, at man er kommet så langt ud, at man mener, man har ret til at tage en andens liv, bare på grund af politik. Desværre, så er verden et ondt sted, og desværre, så sker der onde ting. Det var min opdatering på anklagerne mod Tyler Robinson, manden, der angiveligt skød Charlie Kirk. Og en lille opfordring. Lad være med at springe på en af de her vogne med, at det er helt sikkert den og den, der står bag.
Vent og se på beviserne. Det er det gode i USA, der kan vi få lov at se beviserne. Der kan vi få lov at se retshandlingerne. Ikke ligesom herhjemme, hvor de fleste tænder for TV2 News, og så er det sandheden. Det er derfor, jeg har min dumme lille kanal, for at prøve at dykke det her skridt dybere, vente lidt, og så få de bedste sandheder til jer derude. Tak fordi du så med.